Og rigtig hjertelig velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Vi var på tur ned i Midtbyen, og vi skal videre nu sammen med Mette Ferslo Schultz. Vi har været rundt og kigge på de forskellige festpladser og små hjørner og kroge, hvor der bliver arrangementer her den 3. september til Kulturnatten. Kulturnatten er speciel, fordi den viser byen på en helt anden måde, end vi plejer at se den. Og så er der en masse gøjl sådan rundt omkring i gaderne. Der er en masse foreninger, der er ude og fortælle om deres arbejde. Der er efterskoler og forskellige velgørende organisationer, der bruger sådan dagtimerne på at være i lidt tættere kontakt med nye interesserede. Altså det er sådan lidt mere effektivt end at uddele en brochure, at man også står der og er til stede selv. Vi har også en udstilling her fra Kanal 6000 nede i bryggeriet under Kolding Bibliotek, hvor du kan se vores dukker og miniatyrarbejde fra 2020. 2020 var sådan et år, der satte stopper for en hel masse ting, blandt andet sådan store fester og altså også Koldings største byfest, Kulturnatten. Det er sådan en fest, der starter i dagtimerne, altså det vil sige, at åbningen ligger på et tidspunkt, hvor det sådan stadigvæk er lyst, og sådan af hensyn til de små størrelser, der måske ikke skal alt for sent i seng, så er der også noget børneteater og nogle forskellige arrangementer sådan rundt omkring. Der er også mulighed for at møde de her mange forskellige foreninger sådan i dagslys. Men det, der så sker gradvist under festen, det er jo, at mørket sænker sig. Og de events, der sådan ligger sent på aftenen, de er jo specielt fremstillet til at blive vist frem og blive afviklet i mørke. Og det vil sige, at der er ofte nogle stærke lyseffekter eller en eller anden indbygget mystik, der sådan virker godt i mørket. Det er en anden måde at se byen på, og du kan bruge Kulturnatten, hvis du lige er flyttet til byen, til sådan at få et overblik over, hvor er jeg henne i verden, når det kommer til kulturen? Altså, hvad er det for nogle ting, man har omkring sig? Hvad er det for nogle ting, man går op i den her by? Det er selvfølgelig en fest, men der er også en hel masse information om, hvad det er for et miljø, man befinder sig i, sådan rent kulturelt. Selvfølgelig bliver drukket en masse øl, det gør der altid, og det er også en måde, hvorpå vi kan komme hinanden ved. Men vi kan også komme hinanden ved på alle mulige andre måder. Der er musikarrangementer, der er teaterarrangementer, og så er der alle de her forskellige spontane arrangementer undervejs. Altså nogen, der kommer kørende på en mærkelig cykel, eller tog et mærkværdigt kostyme på og hoppede rundt over på skaterbanen. Fordi de vidste, at nu var der kulturnat, og det vil sige, at der var sådan et eller andet indeni, der måske gerne måtte være udenpå til sådan en event. Så det er en interessant bytur på rigtig mange måder, fordi der selvfølgelig er programsat nogle faste events rundt omkring i labyrinten nede i Midtbyen, men også fordi, at du kan møde nogle mennesker og nogle typer på nogle andre måder, end du måske plejer sådan i det daglige. Og så sker der noget med os alle sammen, når vi går rundt der i mørket. Den der sådan indstilling til natten, at der er noget, der er spændende, der er noget, der måske er sådan lidt mystisk eller fredfyldt. Så Slotsøen ser ud på en anden måde, Koldinghus ser ud på en anden måde om natten. Og der er masser af mennesker lokalt, der bruger natten, så man kan sagtens gå tur i mørket. Men her er det en fest, hvor vi bestemmer, at vi i fællesskab bruger natten til noget. Og på den måde er der jo forskel. Og det forstærker en sanselighed over for vores kultur, over for vores fælles kulturhistorie, at vi bruger natten på den måde. Vi skal videre ned i Midtbyen om et øjeblik sammen med Mette Ferslo Schultz, og vi skal se nærmere på selve gågaden og hvad der sker dernede. Der bliver nogle arrangementer dernede også. Der sker også noget over ved Riber Dyb, som har noget at gøre med byplanlægning og sådan noget. Man bruger også noget af tiden på at finde ligesindet. Det kan man gøre som enkeltperson og opsøge de forskellige steder. Man kan også gøre det som forening, at man laver en flot og interessant stand, eller sætter en lille event op, der så skal trække folk til, hvor man fortæller om et eller andet spændende, man bruger sin tid på. Det kan være noget hobbyarbejde af en eller anden art. Det kan være en velgørende organisation og sådan noget.
Og sådan noget er der masser af til kulturnatten, forskellige events sådan rundt omkring i byen, og ting, man kan deltage i. Altså fællesskaber, som man kan blive en del af. Så hvis man er ny i byen, altså ny tilflytter, hvis man er udenlandsk studerende, eller er flyttet hertil fra et andet sted i Danmark, eller fra et andet sted i verden måske, så giver Kulturnatten faktisk et godt overblik over, hvordan Danmark og Kolding også er og kan være. Altså hvad er det for nogle ting, vi går op i, når mørket falder på? Fordi vi drikker selvfølgelig en masse øl, og vi danser og råber, og det gør man også en masse andre steder. Men så kan der være nogle specielle ting, vi går op i, nogle kunstneriske udtryk, som kommer fra den her egen her. Og det giver sådan et meget godt overblik over, hvad i alverden er det egentlig for en skør by, den her. Vi glæder os også her på Kanal 6000 til at vise vores arbejde frem fra 2020 nede i bryggeriet under Kolding Bibliotek. Der udstiller vi nogle dukker, noget miniatyrarbejde, og der er jo stemmer på i den film, der er kommet ud af det, der hedder Det Bedste Ved Dig, som vi har sendt på kanalen. Vi skal videre med flere af de her dukkeminiatyrer, avatar- og robotprojekter her på kanalen her i det nye år også. Og inden vi går videre, så skulle vi lige møde skuespillerne her på Kanal 6000. Det er dem, der lægger stemmer til dukkerne, der er udstillet nede på Kolding Bibliotek. De kommer her. Nu skal vi videre ned i Kolding Midtby, hvor det altså ikke er blevet 3. september endnu, og hvor at dagslyset stadigvæk står, så vi lige kan se noget, fordi vi skal lige have et overblik over, hvad det er blevet for en midtby i mellemtiden. Det er sådan her over sommeren i 2021, at der er blevet lavet en masse ombygningsarbejde, renoveringsarbejde og sådan noget. Og man startede allerede på det sidste år i 2020, hvor at man grundet pandemien ikke havde så meget andet at foretage sig, eller gå listen igennem på alle de der ting, der lige manglede, og så få dem fikset op. Og på ønskelisten var blandt andet at få renoveret Borgs Gård, sådan at man kunne bruge den til fællesarrangementer. Og det er ikke rigtigt, at vi ikke har brugt Borgs Gård før, fordi det har vi. Men den har ikke været så stor og bred og åben, som den er nu. Den har ikke været så let tilgængelig før. Så der har længe været et ønske om, at vi kunne have sådan en lille plads der nede i Midtbyen, og helt lille er den jo altså ikke, men sådan et eller andet sted, hvor vi kunne have noget koncertaktivitet og sådan noget. Kolding Midtby er lidt af en labyrint, og det er dejligt, når vi holder byfester, fordi man har en fornemmelse af, at man opdager byen i sådan nogle lag, at der er noget spændende rundt om det næste hjørne, men det kan blive en udfordring, hvis vi gerne vil samles rigtig mange på en plads, at der faktisk ikke er mere plads, end der lige er sådan af gangen på de forskellige steder. Så det er rigtig godt, at Borgs Gård er blevet renoveret. Og den skal nu stå sin prøve, fordi den sidste lastbil er jo knap nok kørt i det øjeblik, at Kulturnatten åbner. Det er sådan lige op over. Og en af ambitionerne har jo blandt andet været at få den her plads gjort klar til Kulturnatten, den skulle gå i gang. Kulturnatten, det er Koldings største byfest. Det er en årlig event, altså har været det siden 1996 minus 2020. Og derfor så vil vi også her på kanalen sådan sende lidt reminder-billeder op til. Det er jo noget, vi alle sammen har et sted i vores erindring.
men det er også en lidt anden verden, vi lever i nu. Og vi er meget spændte på her på kanalen, og det er du måske også spændt på. Og prøv at se, hvad bliver det for en fest nu? Altså hvis vi alle sammen går ned i Midtbyen og holder den her fest, sådan som vi plejer at holde den, eller sådan som vi kan huske, at vi plejer at holde den. Er der så nogle ting, der er anderledes? Kulturnatten bliver arrangeret i samme kapacitet, som vi plejer at have den. Altså det er i samme størrelsesorden, som Mette fortæller. Men det kan også være, at der er sket noget med os selv i mellemtiden. Det kan være, at der er nogle ting, der har ændret sig mentalt i vores kultur, når vi laver de her arrangementer. Det bliver spændende at se. Og det bliver spændende at se, om pandemien har medført nogle nye løsninger, altså nogle ting, man vil gøre anderledes. Der er jo netop mulighed for på Kulturnatten at se, hvordan den enkelte forening griber den nye tid an. Hvordan den enkelte velgørende organisation griber tiden an. Og så kan vi jo selvfølgelig møde hinanden. Måske også møde nogen, vi ikke har set i lang tid. Det var jo sådan traditionelt før i tiden her i Kolding, at Kulturnatten, det var sådan noget, hvor man tog ud og spiste typisk. Det kan man stadigvæk gøre. Altså, og samledes med nogle venner og nogle af sine nærmeste. Altså de mennesker, der betød rigtig meget for en. At man havde sådan en lille fest der om aftenen, og så gik man ud i Kulturnatten, som det hed og stadigvæk hedder. Og sådan var med til den store fest. Det svarer sådan til et stort kulturelt sammenskudsgilde, hvor vi alle sammen kommer med noget hver især, og hvor der er plads til alle nede i Kolding Midtby. Her kommer Mette Ferslev Schultz, og vi skal videre i byen. Kulturnatten, den, man siger her, hvor vi står, hvor det er kernen af Kulturnatten, som jeg siger det, fordi det her foreningerne er nede. Og uden dem, så var der simpelthen ikke nogen Kulturnat, fordi vi har brug for, at de kommer og deltager og viser, hvad de kan. Og det er simpelthen det, der er det bedste ved Kulturnat, det er alle de her foreninger og aktører. Det er dem, der er absolut nødvendige for, at den her Kulturnat overhovedet kan lade sig give sig. Og vores rolle, det er så at skabe rammerne for, at alle folk og alle foreninger og aktører, dem der gerne vil vise, hvad de kan, at de kan komme til at vise det hernede. Og byen er jo kæmpestor, vi er jo rundt. Nu har vi kun været i et lille område, men vi bruger jo hele byen. Så der er masser af gader, der skal spæres af, og der har vi blandt andet Tangeo-skillerne. De hjælper os med at passe afspærringerne, så det er en stor hjælp for os. Vi skal have hele vores driftsafdeling i gang med at lave skilte og ja, netop afspærringer, og vi skal lige have styr på ekstra renhold, fordi at der kan jo blive drukket nogle fadøl og smitten af affald og sådan noget. Så det, vi har gang i en hel masse. Det er en meget lang proces også. Altså, så snart Kulturnatten slutter, så går vi jo i gang med at evaluere, og så tager vi lige en lille breather, og så begynder vi typisk igen sådan for alvor efter årsskiftet med planlægningen og hvem skal være med, og invitationer ud. Vi plejer jo også at have sådan et infomøde. Det plejer vi at have faktisk ret tidligt, sådan i februar og marts måned. Det har vi jo så ikke kun i år på grund af corona, men det er der, processen starter, hvor vi starter dialogen med foreninger og aktører og alle kulturinstitutioner og restauratører osv. For at høre, hvad deres bud på, hvad skal Kulturnatten indeholde, og hvad kunne de godt tænke sig at hjælpe, og hvordan kan vi hjælpe med, at de kommer i mål med det. Nu står vi i Jernbanegade, og det er faktisk her, hvor de butikker, som er hernede, som de har længe åbent på Kulturnatten. Og det er ligesom her, altså der gør vi ikke så meget ned ad den her gade, men det er ligesom butikker og restauratører, som byder ind der og som lokker folk ind og skaber deres fest. Og når vi ligesom slukker for højtalerne kl. 24 på de to musikscener, jamen så er det jo byens restauratør, der tager over, for byen lukker jo ikke helt der på det tidspunkt, så de bærer festen videre ude for sig. Og nu kommer vi ned her til den spanske trappe, som det hedder, som fin lille kunstområde, og der stiller trapholdt op, der kan man lave sådan en, der bliver farveleg, som en optakt til deres Werner Panton udstilling. Så der bliver noget med noget leg med halmballer her, som man kan bygge sin egen yndlingsstol ala Panton. Og Trapholdt plejer altid at være hernede på den spanske trappe i det her smukke kunstområde. Så dem kan man også møde på Kulturnatten indtil kl. 22.
nede ved Riber Dyb, som er hernede ved åen. Skal lige se. Det er sådan cirka her omkring i den her bygning her faktisk. Er der noget, der hedder R10, og det er den organisation, eller AP Pension, som har købt Riber Dyb området. De inviterer til det, de kalder open office. Så hvis man har en lille smule interesse i, hvordan en sådan noget byudvikling kommer til at foregå, og hvad for nogle planer og idéer, og hele det her borgerinddragende, den borgerinddragende proces, som de også arbejder med, det kan man kigge på dernede. De har også fælles spisning sammen med, de laver et samarbejde sammen med dem, der hedder Food Reformers og Fællesskabet. Og de laver simpelthen fællesspisning ud for overskudsmad. Så det er gratis at komme dernede, men det er mellem 18 og 20 til hyggelig fællesspisning dernede med noget jazz i baggrunden også. Men der kan man simpelthen kigge på, hvordan de arbejder med at lave en ny by eller en ny bydel her i Kolding Kommune. Så kig dernede forbi. Jeg tror også, de lukker aftenen af omkring klokken. Jeg tror, de slutter med en udbio, faktisk, som en film om netop byudvikling og arkitektur og dilemmaer mellem arkitektur og politik og alle de der ting. Så det er noget i Riber Dyb. Det bliver også rigtig, rigtig hyggeligt. På kulturnatten, der er rigtig mange, altså man kan sige, de foreninger, som vender tilbage og som har en dejlig aften og er ude at møde forhåbentlig nye medlemmer til deres forening. Men der er jo også nogen, vi får jo også nye ind hvert år, som sikkert har været på kulturnatten og tænker, det skal vi næste år. Så på den måde er der sådan en afsmittende effekt også i forhold til, at der tit er noget nyt at opleve, og nogen, der sådan, der skal vi også være med, og hvad går det på, hvad er det for en idé? Og vi har jo også nogle gange dialog med dem om, hvad er det så, de kan lave på kulturnatten, fordi vi skal jo være sikre på, at det bliver en god oplevelse både for dem og for kulturnattens gæster. Der skal være noget at komme efter, kan man sige, så det er jo ikke bare at dele flyers ud. Det får man ikke nye medlemmer af, men hvis man netop laver en aktivitet osv., så det er med til sådan at smitte af på hinanden på den måde. Vi har faktisk laver vagtplanen typisk sådan, så jeg ikke har nogen faste opgaver, fordi jeg bliver flyveren, som skal ud og løse diverse udfordringer. Og så har jeg jo alle mine kolleger inde i kultur og event. Vi er seks, så det er ikke fordi vi er super mange til at få det her til at lykkes. Men vi får lidt hjælp fra nogle frivillige også, og selvfølgelig Sankt Geo-skilderne, der passer trafikafspærringerne. Men vi er sådan et lille hold, og så sammen med Cityforeningen, Cityschef Mette Schumacher, prøver at få den her aften til at løbe godt af stablen, kan man sige. Så jeg er på, tror jeg, fra klokken 7 om morgenen, og så til vi piller de sidste afspærringer væk omkring klokken 2. Og lige for ruttet op, så det bliver en meget, meget lang og forhåbentlig meget, meget dejlig dag for kulturnatten. Så jeg tænker, jeg er træt lørdag den 4. september. Det plejer jeg at være, men jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Jeg har savnet at lave kulturnat. Ja. Der er jo selvfølgelig typisk noget presse, og jeg skal have en masse ting ud, billeder på Facebook, så folk også lige kan opleve den gode stemning, der plejer at være. Så et par dage efter er sådan forhåbentlig landet og lige tager en god pause derefter, og så går der jo ikke så lang tid, så skal vi jo til at arbejde på det igen. Hvis det er, man har været med på kulturen her og tænker, det skal min forening være med til næste år, eller man selv tænker, jeg kunne godt tænke mig at være med til at afvikle det her, jamen så skriv endelig til mig inde på kolding.dk/kulturnat. Nede for siden, der står der kontakt inde på både telefonnummer og mailadresse. I er også velkomne til at skrive på vores Facebook-side, som bare hedder Kolding Kulturnat, facebook.com Kolding Kulturnat. Så smider sådan en messengerbesked derinde, så tager vi fat i jer. Hele programmet, det kan man se inde på kolding.dk/kulturnat. Der har vi listet det hele op, og der kommer også til at ligge en pdf, man kan downloade. Så det er der, man kan se hele tidsplanen og sidde og pege ud, hvad det er, man lige skal nå forbi og se på kulturnatten. Og ellers gå rundt i byen, blive overrasket, slå dig ned ved musikscenerne, ind til restauratørerne og nyde en fadøl, og så håber vi får en rigtig, rigtig, rigtig god aften. Her i første del, der hørte vi Mads fortælle om de her forskellige figurer og elementer, der traditionelt indgik i tabletop-rollespil, men som jo altså også er en del af vores kulturhistorie. Dem har vi hentet frem nu, fordi noget af det, der blandt andet sker til kulturnatten, det er jo, at vi møder nogle opstillinger, nogle teater-events og sådan noget, hvor der indgår nogle klassiske elementer.
De klassiske elementer har noget at gøre med vores kulturhistorie. De har noget at gøre med, hvem vi er. De har noget at gøre med, hvordan vi ser os selv og hvordan vi oplever verden. Fordi de findes i gamle eventyrbøger, men mange af de eventyr indeholder jo netop elementer, som vi stadigvæk bruger den dag i dag. Vi bruger det i event og teater. Altså både sådan den store, forkromede rockkoncert, og så det lille børneteater, hvor der indgår nogle helt bestemte symboler og elementer, som betyder noget for os kulturelt. Til Kulturnatten kan du også komme på eventyr nede i Kolding Midtby og opleve nogle forskellige optrædener og symboler, som du måske genkender andre steder fra. Vi har lavet nogle tegninger til det, Mads fortæller, og du behøver ikke at være involveret i tabletop rollespil for at kunne aflæse de her forskellige figurer og elementer. Der er noget genkendeligt i det, noget vi bruger traditionelt i vores kultur, noget vi måske også bruger dramaturgisk i teater og sådan noget. Du kan huske, vi har været over i det her Black Box Teater over ved Kolding Egns Teater og se, hvordan de arbejdede derovre. Der er nogle elementer, der sådan gerne går igen i fortællinger. Fortællinger om eventyr, fortællinger om kærlighed og fortællinger om os selv i sidste ende, som det jo altså også skal handle om i Kulturnat 2021, hvor du kan få et helt særligt indblik i, hvad det er for en by, du befinder dig i, hvad det er for nogle mennesker, du er omgivet af, og hvad det er, de tænker om vores fælles kultur. Her kommer Mads Jonsen. Skatte. Treasure, som det siges på engelsk. For de lidt mere griske eventyr, der er en af de grunde til, at de går ud og bekæmper ondskaben. Det er sgu ikke, at de er de bedste mennesker i verden og sådan noget. Nej, det er egentlig selviske årsager. De vil egentlig bare gerne ud og tjene nogle penge. Og så kan man faktisk smide det lidt op i forhold til vores verden, fordi den grund til, at vi arbejder, det er jo også for at tjene penge og for at kunne klare dagen og vejen. Og det er lidt det eventyr at gøre. De har et trade. De går ud og sørger for, at verden er et mere sikkert sted for alle os andre, og på grund af, der er alle de her monstre som drager og orker og trolde og ogres og alt sådan noget. Og det er vigtigt at få alle de ting nedkæmpet en gang imellem. Og den måde, man så giver eventyr en grund til at gøre det, det er ved at give dem nogle belønninger i tit og ofte i form af skatte og ædelstene og guld og magiske våben og i det hele taget bare ting, som de kan bruge på deres eventyr, eller ting, som, hvor de kan købe sig til ting, de kan bruge på deres eventyr. Vi skal huske, at selvom man kan nyde sit job og tjene penge på det, så er det også vigtigt, at, som sagt, at man nyder det. Og de nyder det kun mere, jo flere, hvad skal man sige, belønninger de får. Men der er en hårfin grænse, når vi kigger på det på et metaniveau, fordi hvis du giver dine spillere for mange skatte og ædelstene og sådan noget, så bliver de for stærke for hurtigt, fordi udstyr er ekstremt vigtigt i rollespil. Hvis de får for mange af de her virkelig, virkelig dyre ting, jamen så kan de købe sig til ting, som kan gøre eventyret alt for nemt. Så det er en hårfin grænse for lige præcis Game Masteren til at give spillerne en belønning for, hvad de gør, men ikke at give dem for store belønninger for de opgaver, de laver, fordi ellers bliver det simpelthen for nemt, og så bliver det for kedeligt både for Game Masteren, men også for spillerne. Tit og ofte kun for Game Masteren, fordi spillerne, de har det jo sjovt med at gå hen og bare poke til ting, og så dør de med det samme. Det kan de godt synes er rigtig sjovt, rigtig længe. Der er rigtig mange forskellige monstre. Der er så mange, at jeg ville ikke kunne... Hvis jeg sad fra nu, og så sad her i år, og bare listede monstre, og forklarede monstre, så ville jeg ikke engang være halvvejs færdig. Der er så mange forskellige typer monstre. Og det er derfor, at for at alle skal kunne være med, så nævner man kun dem, som alle kender. Orker, drager, trolde, dem kender folk. Men der er også mere ondskabsfulde monstre, som man aldrig rigtig snakker om. For eksempel feer. Normalt tænker man ikke på feer som monstre, men feer kan være nogle små sataner, og kan snyde dig fra alle dine penge, hvis de føler for det.
eller kaste magi i hovedet på dig, så du lige pludselig ikke ved, hvad op og ned er og sådan noget. Den onde troldmand kan lave sig om til et gigantisk monster, som mere ligner en dæmon end noget andet. Også en god pointe. I rollespil, der er der tit og ofte noget, der kaldes for planer. Det er andre dimensioner, hvor monstre af en vis art eksisterer. Hvis vi tager Dungeons & Dragons igen som et eksempel, så er der et sted, der hedder The Fae Realms, hvor alle de her fæskabninger lever, og hvor nogle bestemte guder lever og har deres lokationer. Og det i de områder, der kan virkeligheden fungere helt anderledes, end det kan i her, hvor vi står. Det kan være, at der ingen tyngdekraft er. Det er for eksempel tilfældet på et sted, der hedder The Elemental Plane of Air. Den elementare plane af luft. Det er egentlig bare et stort frifald med nogle enkelte klippestykker, ildkugler og vandkugler og sådan noget flyvende i luften rundt omkring. Men tyngdekraften er subjektiv i de områder. Så du bestemmer egentlig selv, hvad der er dit op, og hvad der er dit ned, og hvad der er dit højre og venstre. Og så gælder det egentlig om at finde en balance, og ikke splat, når du rammer en klippevæg. Og det kan være super spændende for spillere at opleve sådan noget. Men hvordan gør man det, hvis man skal kæmpe på en monster i et område, du lige kommer ind i, som er helt anderledes? Det er jo super svært. Altså, en ting er at kæmpe mod en ork, men ved I, hvad en githyanki er? Det ved I nok ikke. Hvad er det her for type monster? Og der er det så gamemasterens pligt at fortælle dem, hvordan det her monster ser ud. Og hvis spillernes karakterer, ikke spillerne selv, men hvis spillernes karakterer ved, hvordan de her monstre ser ud, så kan de måske også give nogle historiske grundlag for, hvad det her monster egentlig er for noget. Så spillerne er lidt mere, du ved, med på, hvad det er for et monster, de står overfor. Jeg vil ikke gå i dybe detaljer om alle de her forskellige typer monstre, fordi igen, jeg kunne sidde her fra et år og ikke engang være halvvejs i, hvor mange forskellige der er, og vi skal gerne kunne have alle med her. Så. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne uge her fra 24 timer med Raymond og Troy på Kanal 6000. Hvis du vil have en lille forsmag på Kulturnatten og de mange forskellige events, så prøv at starte med baggrunden for det hele. Prøv at gå en tur en af aftenerne her i den nærmeste fremtid, sådan i dit nære område. Det er jo ikke altid, vi har tid til det, fordi vi måske har nogle fælles opgaver, vi skal løse sammen. Men hvis det nu bliver weekend, eller du har muligheden for at lave et eller andet om aftenen eller om natten, så kan du prøve at få en forsmag på, hvordan den her Kolding Kulturnat kommer til at blive. Og så husk, at selvom du ikke er programsat, så er dit indslag velkommen i Midtbyen. Altså, et mærkværdigt kostyme, en eller anden form for spontan optræden. Altså, hvis ikke det konflikter med noget af det, der sådan er planlagt på aftenen, så bare giv den gas. Vi holder jo også en fest nu ovenpå en meget, meget lang pause, hvor vi ikke rigtig har haft sådan større byfester. Vi har haft en del musikarrangementer, Jazz i Trekanten og sådan noget har lavet en del af det. Vender vi tilbage til her på Kanal 6000. Men vi har faktisk ikke haft en byfest af samme kaliber som den kulturnat, der nu venter her den 3. september. Håber vi ses. Pas på dig selv og ha' det godt, til vi ses næste gang. Hvis ikke her i Dukker- og Miniatyrværkstedet på Folkets Fabrikker, så måske på torsdag, hvor vi sender flere afsnit her fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Hej så længe.